I dag der skal vi snakke lidt omkring den makeup man kan lægge på maven, når det er sådan, at man gerne vil have den til at se lidt tyndere ud, efter at man har født. Fordi mange af os, vi bliver utrolig tykke under en graviditet. Og han løber ind, og han løber, og han skruer, og nej, nej, nej! Hej og velkommen til Det Stærkeste Netværks awesome YouTube-kanal. Hvad sker der, hvis man beder Claus Elming om at agere vært på et kvindeprogram på Krikri? Og er Christiane god som sportskommentator? Det kan du se lige her. Velbekomme. Claus, du skal nu være vært på et Krikri-program, som handler om efterfødselsteknik. Mm. Hvordan får man sin krop tilbage efter fødsel? Ja, tak. God eftermiddag og velkommen til Krikri og programmet Makeup og Breakup. I dag der skal vi snakke lidt omkring den makeup man kan lægge på maven, når det er sådan, at man gerne vil have den til at se lidt tyndere ud, efter at man har født. Fordi mange af os, vi bliver utrolig tykke under en graviditet. Og nogle af os er gode til at komme af med det der ekstra valpefedt, og andre af os, at vi er stadigvæk en lille bit tykke. Så nu i dag handler det om simpelthen, hvor meget makeup du skal lægge på maven, for at få den til at se lidt tyndere ud. Det starter med, at du går i en farvehandel og køber akrylmaling. Helt lyserød akrylmaling. Og så husk, at striber gør tyndere, så mal simpelthen bare maven med lyserøde striber. Og vupti, jeg lover dig, det er væk med det samme. Det er... Jeg elsker dig, Claus! Du er faktisk rigtig god. Der er så bare det, at striberne skal ikke gå den her vej. De skal nå, den vej! Åh, oh, hvor er du god! Okay, det tager vi næste uge. Christiane, nu skal du være vært på et sportsprogram. Ja. Som går ud på, at man har lavet en kombination af ishockey og frisbee. Og det er en ny sport, som er blevet utrolig populær. Og vi live sender nu fra det første Danmarks mesterskab. Ja, vi er live sender jo her fra det første mesterskab i Fresh Ice, som er en blanding mellem ishockey og frisbee. Og på banen her, der ser vi den første spiller, han er klar. Holdet består jo faktisk af 32 spillere, der hver skal kaste frisbeen og derefter ramme den med ishockeystaven og få den tilbage i hovedet på den, der faktisk kastede den, så det bliver ligesom et frem tilbage. Det er et karmaspil uden lige. Karma will hit you back. Og lidt boomerang er der også over det, kan ja, høre. Det er der. Ja. Og vi ser her først, det er Mogens Mortensen, der er på banen her først, og han løber ind, og han løber, og han skruer, og nej, nej, nej! Den røg simpelthen væk. Altså begejstringen og setupet, opbygningen til det her klimaks her, var væsentligt bedre end selve klimakset. Han er væk. Mogens Mortensen er forsvundet. Skide godt. Multi-talented girl. Du vil jo have mere fra pokker. Du vil se mere med dine favoritkendiser på Det Stærkeste Netværk. Og det kan du gøre lige her. Husk at abonnere på vores kanal, og det gør du lige under mig her. Her kan du også skrive kommentarer på, hvad du synes om videoerne. Og så husk at se Det Stærkeste Netværk hver torsdag på Kanal 5 og Dplay.